Hej igen, så er vi klar med episode 10 af vores Let's Play. Vi har lavet en del episoder, og der skal faktisk ikke så meget på vores episoder alligevel. Hvad? Der sker ikke så meget på vores episoder. Nej, det er rigtigt. Henrik, er du mærke til noget der? Nej. Du fik ret i noget. Det. Skal vi ikke få plantet nogle seeds? Jo, jeg er også i gang. Har du en hoe? Ja. Jeg har en masse seeds. Jeg har 64 her. Jeg har 50. Okay, hvad har du nok? Der er Mr. Ko. Jeg har set ham. Han sniger sig rundt heromme. Han planlægger et angreb. Ej, det er Mr. Ko's bror. Ja. Han hedder da også Mr. Ko. Nej, han hedder Mr. Bror. Nej, luk døren, luk døren. Hvad? Det kan du ikke give mig skylden for, det der. Nej, det er til mig selv. Har du en skovl? Ja. Må jeg låne? Hvad går du og laver? Det vil du ikke vide. Giv mig. Den er bare dårlig. Altså, mener du, den er meget brugt? Ja. Hey, vil du have det der kul? Muligvis. Slå du en fis? Nej, jeg kan aldrig finde på at slå fise. Muligvis. Du laver det nedenunder, ikke? Hvad? Du laver det nedenunder det der. Hvad for noget? Så der kan komme vand. Jo. Præcis. Ikke. Muligvis præcis. Ja, nu begynder det også at trække vand til sig. Jeg må op! Og jeg luft. Fik du lavet det over det hele? Ja, altså, skoven den ret ud af skovlhed. Så har vi også en farm. Du har vel ikke noget, noget, hvad hedder det, sten, vel? Tak. Vi skal passe på, når konen ikke tager det, så får vi det ikke tilbage. Det kan den jo ikke. Ikke for noget ko, men du har altså ikke nogen skills. Sådan må Det er du ikke ikke tale om skaderne. min ko. Skal vi ikke lave en redde til den? En redde til en ko. Ja. Ja, okay, du er mærkelig. Henrik. Det er sådan nogenlunde mit navn. Rød. Nej, jeg døde! Havde du noget på dig? Ja, 2 skovle. Spawner du her? Ja. Jeg skal nok holde styr på Mr. Ko. Tak, dude. Du er min helt. Nakker den. Du må ikke nakke den. Oh. Jeg har givet dig alt mit sten, og nu kan jeg ikke... Jo, det kan jeg. Og nu kan jeg ikke. Jo, det kan jeg. Jeg vil lige ned og tage noget mere sten. Sådan der. Nu burde det have trukket meget vand. Jeg har ikke gjort det på den anden, men den har næsten trukket fuld vand. Og Mr. K. Hans bror er herovre. Ja, kom ind og sov, du. Jeg er på vej hjem nu. Det ligner altså kanelsnak. Cool, Henrik. Ground. Okay, nu skal vi lige gøre sådan så, at
de ikke kan se noget. Hvem i Alt det der. alt hvad for noget? Jeg har jo ikke spawnet noget, har vi? Nej, men... Altså... De skal ikke se på alt det der, vi har skrevet. Kom ind og sov, og you can only sleep at night. Nej, det er kun for mig. Ja, jeg har ikke gjort det. Nå, men det er slutningen af episode nummer 10.191. Wow, Henrik. Ej, episode 10. Vi ses. Hardcore.